Hej guys. I dag skal vi DDoS mig fra kanalen. Ja, men hvad han ikke ved er, at det er bare en prank. Ja, nemlig. Det bliver ved bare han nemlig super ikke fedt. noget om. Og nå ja, jeg har ikke introduceret mig selv endnu. Jeg er Nikolaj, ejeren af kanalen. Jeg er Nick. Jeg er også med. Ja, det er du nemlig. Men Det i er dag rigtig skal vi fedt. faktisk DDoS mig fra kanalen. Ja, det bliver fucking fedt. Ja, det bliver nemlig. Jeg render om lige op. Ja. Vi venter lige. Jeg skal lige tage den. Han skal lige tage den. Vi Skal jeg ved, allerede vi blive ved ikke, DDoS? hvornår. Jo. Ja, hallo? Hej. Hej, Mark. Hej Mark. Hej. Det er Nikolaj Hvad- fra hvad laver kanalen. Hvad så, guys? Hej. Hej. Er du i gang med noget lige nu? Ja, jeg sidder lige og spiller League of Legends. Bliver du pro-voted? Ja, jeg er i min serie. Er du det? For Silver 5. Jeg har vundet 2 og tabt 2, så det er afgørende det her. Ja, men vi er nødt til at sige det her til dig. Du Ja. bliver DDoS'et lige Du nu. kommer nok til at tabe så. Du bliver DDoS'et lige nu. Vi sidder og DDoS'er dig. Ja, nemlig. Undskyld, hvad gør I? Vi DDoS'er DDoS'er dig. Ej, seriøst. Ja, Ja, vi seriøst. DDoS'er dig. Ej, nu har jeg arbejdet så lang tid for at komme i bronze 1 for min serie til Silver 5. Og så gør I bare det her imod mig. Ja, Ej. det er på grund af, at vi kan. Ej, det Ja, er men dumt. Mark, du bliver DDoS'et. Ja, det blev DDoS'et. Gør I det her, mand? Fordi vi kan. For helvede! Hvad gør jeg igen? Ej! Lort! Kan du mærke, du bliver DDoS'et? Kan du mærke det? Jeg kan mærke det! Jeg kan mærke, at det er også det. Haha. Skal vi sige det? Skal vi ringe op og sige, at det var en joke? Det ved jeg ikke. Skal vi det? Ja, vi skal have hans reaktion. Kom, ring op igen. Ja. Det kommer han Tror snart. du, han græder? Det tror jeg. Jeg håber ikke, han græder. Jeg håber ikke, han render til politiet. Det håber jeg heller ikke. Det bliver cancer. Jeg prøver at skrive til ham. Tror du, han svarer? Det var jo kun en prank. Hallo Mark på kanalen. Bare fra kanalen. Det var bare en prank. Det var bare en prank. Det var en prank. Det var bare en prank. Du bliver slet ikke DDoS'et. Du blev slet ikke det også overhovedet. Det var sjovt, hvorfor lægger jeg så? Det ved jeg ikke. Måske var... Nej, det er bare min Steam, der begynder at opdatere nogle spil. Jeg hørte det der. Jeg har ondt af dig. Men det var bare en prank. Det var bare en prank, bro. Og det er en god prank. Den var sjov, guys. Jeg er Det var ikke. ikke sjov. Det var bare sjov. Du var ikke græde. Du må ikke græde. Det er danske Danske film. film. Dybvad.